Hej med jer. Nå. Ja. Der er sgu endnu en vaccine, som der indeholder natriumglutamat MSG. Jeg googlede lidt, om der var måske var andre vacciner med, MSG. Og det står inde på min.medicin.dk. Så det er jo en god kilde at henvise til. Og det er BCG-vaccine, AJ-vaccines. BCG-vaccine, AC-vaccines, er en vaccine mod tuberkulose. Og der står her, dosering findes som pulver til injektionsvæske, der efter opløsning indsprøjtes i huden. Og det står der her, voksne og børn over et år, 0,1 ml, og børn under et år, 0,05 ml. Og nede i bunden af det her, der står der hjælpestoffer. Altså, der står en masse, men der står så også natriumglutamat, som når jeg googler natriumglutamat, så kommer der også MSG op. Så ja. MSG er altså en smagsforstærker, som er godkendt til brug i forarbejdet mad. Hvorfor bruges det så i vacciner? Hvad folkens og regering, den danske regering, hvordan kan det være, at det her det bruges? Det vil jeg gerne have svar på. Er det her lovligt, det her? Hvis der bruges MSG i vacciner. Der er mange, der får vacciner. MSG er knyttet til mange ting. Det er, MSG overstimulerer din krops celler til punktet for skade og død. Eller død, ja. Til fedme, til adfærdsproblemer hos børn, til, man får lyst til at spise mere. Og så bliver man ikke rigtig mæt. Og det er derfor, at det skabes fedme. Der kan skabes fedme ved bruget af MSG. Og MSG er i rigtig, rigtig, rigtig mange ting, i forarbejdet med. Men åbenbart også her i vacciner. Det er godt med jer, var Danmark. Og MSG er også knyttet til hjerneskader, ifølge Dr. Russell Blaylock, Neuro. Jeg linker kilder ind til, hvor I kan se selv, at det står der. Så I må meget gerne dele den her video rundt til folk. Også gerne til fagfolk. Så de får information omkring det her brug her. Hvis der vi kan få MSG ud af vacciner, vil det være perfekt. Og i generelt i vores fødevare. Kan I have det godt? Del videoen, og I hører mere fra mig af lige pludselig. Mere info omkring MSG i hverdagen, gå ind på Facebook og søg på oplysning om MSG E621 smagsforstærker. Hej igen.